Så er vi altså klar til en tidlig morgentur. Og når jeg siger tidlig, så er klokken 6:30. Så ikke helt super tidligt i forhold til andre mennesker. Men i forhold til, at jeg lige har 14 dages ferie, og først har stået op klokken 9. Så det her er altså ret tidligt. Der er også ret mørkt. Det regner en lille smule. Tåget. Jamen, altså, jeg får simpelthen bare det hele. Det blæser. Ej, det blæser faktisk ikke så meget, så det er til den gode side. Jeg vil dog lige sige, at lige i dag på den her morgentur her, der er det altså ikke lysten, der driver værket. Jeg tror, jeg har fået tænkt, at du tager bare bilen, det er nok tænkt, jeg ved ikke, 10 gange eller et eller andet. Så det var en god idé, at jeg hoppede i mit løbetøj, inden jeg gik ud og gik med mig, for ellers var jeg aldrig kommet afsted, så jeg bare taget bilen, fordi nu var jeg i mit arbejdstøj, så kan jeg godt bare køre afsted. Så det eneste, der gjorde forskellen i dag på, at jeg kom ud og løbe, det var, at jeg var hoppet i løbetøjet inden. Så det er altså et godt tip at gøre. Enten lægge det klar dagen før, eller tage det på som allerførste, når du står ud af sengen, så er det lidt nemmere at komme afsted. Ej, jeg glemte at tage mit pulsspil det ind. Det er bare ikke godt. Nu er det bare ekstra koldt og ekstra vådt. Mmm, lækkert. Jeg tænkte, de gerne lige vil høre mig skrige. Here goes. Shit, mand. Det er nok det mest irriterende ved vintertræning, det er, at ens pulsbælte, det bliver så mega koldt at tage på, altså. Men nu er vi klar til at hoppe afsted. Det er desværre også blevet sæson, hvor at pandelamper og andet lys, det finder sin plads igen i hverdagen. Så pandelampe på, fordi at det er ret mørkt udenfor. Så både sådan, så jeg kan se ned i vejen, hvorhen jeg sætter foden, men også sådan, så at folk kan se mig. Det er vigtigst af alt nærmest. Det skarpe øje vil også se, at jeg har en halsedisse på, selvom det er 15 grader. Jeg synes bare, det er det værste sted at fryse. Det er om halsen, og når det så regner en lille smule og blæser lidt, så er det bare som om, at det forstærker bare. Nu er det koldt på halsen, så jeg er hurtig til at hoppe i en halsedisse. Og jeg er ikke bleg for at indrømme det, fordi jeg hader simpelthen at fryse om halsen. Men lad os komme afsted. Jeg skulle godt mærke, at det ikke er energi, jeg har mest af lige nu. Jeg har bare det meste lyst alt til bare at lukke øjnene og så sove. Men desværre kan man ikke sove og løbe samtidig, så det må blive løb lige nu. Så kom vi til Damhusøen. Også lidt irriterende her om vinteren. Jeg bliver nødt til at bruge bagsidens kamera, hvor der er lys på, så det ikke bliver helt mørkt. Men problemet er, at der skal jeg rende og slukke lampen hele tiden, og efter jeg har filmet. Jeg kan ikke se en skid, fordi jeg bare blændede mig selv. Men ja, vi må komme igennem heldigvis, så vinteren ikke så langt eller noget. Man skulle tro, det hjalp, at jeg løb med lampen op i det lyskryds, der er lige deroppe. Det er simpelthen verdens dårligste lyskryds, og jeg ved ikke hvorfor, fordi altså, udsynsforholdene de er sådan set fine. Folk, de tager sig bare ikke tid, så jeg var lige ved at blive kørt ned. Jeg tror, han var sådan et stykke herfra at ramme mit knæ, hvor jeg lige måtte lave sådan et ordentligt spring. Jeg troede, han kørte ind i mig. Den pumper adrenalinen lige en lille smule, så løber jeg nok lidt hurtigere. Så er det jo bare at vente på, at der bliver grønt. Sådan. Det er jo lige før, jeg kan bruge frontkameraet igen, og det betyder altså også, at vi er ved at være ude ved banken, så lad os lige lave en status på dagens tur. Nok ikke, at det kommer som nogen overraskelse for nogen af jer, men næsten 7 km, eller de der 6,5, det er lige der på lav, det kommer an på, om jeg tager den ned i parken. Det gjorde jeg ikke i dag, sådan kun omkring de der 6,5. Tager jeg parken op, jamen, så bliver den omkring de der 7, så nu vil jeg bade den her. Den skal også lige ikke spænde så meget. Nu kan jeg godt mærke, at du har en lille smule ondt i hovedet. Jeg skal nok være stoppet og justeret den på et tidspunkt. Jeg er nok bare yderst glemsom, og nu siger jeg det, som om jeg er overrasket. Dernede, der ligger min kasket. Og da jeg pakket til Lissabon og Porto vores ferie nu her, der var jeg sådan, jeg ved, hvor fanden min kasket er. Jeg ved, jeg har tre. Og den ene, der er jo klippet hul i herop. I stoffet, og det ser bare lidt dumt ud, fordi så får jeg hår, der stritter ud. Nej, det se, det er den, jeg har taget på her. Så stritter der hår ud derop, det er bare sådan lidt irriterende også. Altså, hvad fanden er det der? Så det var den her, jeg ville have haft med, og i morges, der havde jeg jo selvfølgelig ikke andre. Så det blev den med hullet. Den skal smides ud, og så skal jeg købe den ny, sådan, så jeg har tre, jeg kan vælge lidt imellem. Men jeg har altså fundet min kasket. Jeg vil sige, det er da lysere, end jeg havde regnet med, at vi skulle hjem. En nitte er selvfølgelig, at det så bare regner, men
vil hellere, hvis jeg skal vælge, have, at der er en lille smule sol, lys, og så er det regnet, end at det bare var gråt og kedeligt. Vi skal hjem, og det skal nok være lidt roligere end på vej hen. Jeg kunne se, min puls den var en lille smule høj. Det kan være, fordi at jeg har sovet pisse elendigt i nat, for at sige det som det er. Og ellers så kan det være, at den tempotur den stadig sidder lidt i kroppen. Uanset hvad, så skal tempoet lidt ned, fordi pulsen er alt for høj. Og nu ender jeg bare med at køre mig selv i sænk. Så rolig tur. Regn, det er måske også så meget sagt. Det er mega støvregn. Så det er ikke rigtig noget, man mærker noget til. Jeg løber måske stadig en lille smule for stærkt, men til mit forsvar, så har jeg altså medvind. Jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at det er det mest motiverende vejr at løbe i. Det er det sgu langt fra. Her der er det bare noget, der skal overstås, fordi at det er sgu ikke rigtig sjovt, vil jeg sige. Men ja, vi er snart hjemme, så er det overstået. Det tør siges, at hverdagen den for alvor er startet igen, så det var dejligt, at det overstod. Det her det var dagens tur i tal. Og nu vil jeg op hente Marley, og jeg tænker ikke engang, at jeg gider at skifte tøj, fordi det er faktisk ret varmt. Så jeg kan sgu godt gå i det her. Hej lille ven. Åh, du ser glad ud. Hej Marley. Hej. Hej, skal du tisse? Hvis man ikke har en hund, så kan jeg fortælle, at det er det hele værd at komme hjem til dem og se, hvor glade de bliver. Man kan heller ikke selv lade være med at blive bare en lille smule glad. Så nu vil jeg ud og lukke hende. Jeg klarede jo ikke helt så godt det der med tempoet, men jeg tror også, jeg fik sagt det lidt forkert. Det var ikke som sådan tempoet, jeg ville have ned, men mere min puls. Men ofte så hænger de to ting sammen. Men med medvind, der gjorde det altså en kæmpe forskel, så vi løb hurtigere hjem, men pulsen var noget lavere og lidt mere nede i et niveau, hvor at man ikke kører sin krop bare i sænk, fordi at så begynder det kun at gå ned ad bakke. Så det er vigtigt at give kroppen den restitution, den har brug for. Og når man har jogture efter lange ture, intervaller eller tempoture, så skal det altså bare være helt roligt. Og man skal gerne have en lettere krop, når man er færdig med træning, end da man startede med træning. Og det havde jeg altså ikke i morges, og det var derfor, jeg vidste, at jeg havde løbet for stærkt. Jeg kunne simpelthen mærke min krop, det var tungere, det var mere dvask og mere uoplagt, og det var slet ikke meningen med turen, hvor nu er det meget, meget bedre. Jeg ved ikke, om I kender det. Nogle gange så er det bare super svært at slippe noget, man sidder og arbejder med, og det er så det, der er sket for mig. Jeg skal have maden klar til om 8 minutter. Der kommer Christine hjem, og så skal vi spise. Klokken er ved at være 8. Det når jeg ikke, kan jeg godt fortælle, så jeg vil have lavet boller i karry i dag. Det gør jeg ikke. Det bliver derfor noget kylling og ris, fordi det var den, der tog kortest tid. Den her, den tager mellem 25 og 35 minutter, så ja, sådan er det. Men jeg fik heldigvis lavet det, jeg skulle, så ja, det gør jo heller ikke noget, man spiser lidt sent. Det kunne være lidt sjovt at se, hvornår I andre spiser, så hop lige ned, skriv en kommentar med, hvornår du spiser aftensmad. Og ja, jeg sidder på knæene, og det er simpelthen fordi, at der er ret mørkt, og det eneste lys, der lige var, det var det, der er oppe i lampen der, så hvis de lige sad og tænkte, hvorfor fanden er han så lav, er han blevet dværv? Nå, anyways, tak fordi I så med. Selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi. Ses i morgen, hvor vi skal have noget ret stort. Jeg er nemlig blevet inviteret til en begivenhed, jeg aldrig troede, jeg skulle med til, men nu er det altså sket. Mere om det i morgen.